bløde ude af munden, så jeg vil gerne have en tandlæge til at kigge på mig. Vi har ikke tid til det her. Jeg ved bare sådan en, det er bare lidt hurtigt. Så må vi tage hjem og tage nogle smertestillende, og så ringe hertil, hvis det stadig går ondt. Okay. Så prøver jeg bare. Morgen. Hej. Jeg er ventet på cykel og har mange smerter og bløde ude i munden, så jeg vil gerne have en tandlæge til at se på det frem. Tanden er lige i gang med behandlingen. Jeg kan lige spørge efter, hvad jeg kan gøre. Du kan få en tid her om 15 minutter, så er tanden klar til at tage imod dig. Og du må gerne tage plads på din plads, så kommer jeg til den her. Tak for det. Ja,